Så har Ole Sohn skiftet taburet. Måske er Stalin alligevel ikke ret. Nu har han fået en formand med en Gucci-taske, en der hver morgen får lagt en ansigtsmaske. Han efterlader et SF i ruiner. Man kan næsten høre den blå blok, der står og griner. Han kan heller ikke mere vise sig til den 1. maj. Jo, måske, men så vil SF'erne jo nok kigge den anden vej. Hvis han skal synge internationale, så må det da blive en enkelt svale. Socialdemokrat, hvem har set det ske? Ole Sohn, han skulle jo have haft siddet i en centralkomitee.